Kan I ikke lige hurtigt sige hej til kanalen? Hej. Hej. Det er Claus Jakob. Det er Martin. Martin. Dem skal I nok lære at kende. Hallo alle sammen. Hjertelig velkommen tilbage. Velkommen til den serie, jeg har valgt at kalde Landmand på udebane. Og det er jo ikke helt på udebane, det ved jeg godt. Fordi at, jeg kan jo sådan set køre maskiner sådan til husbehov. Så det er måske lidt misvisende. Men jeg er i Slovakiet. Og jeg tænker, at jeg lige lynhurtigt kan løbe igennem, hvad mine opgaver bliver, og hvem jeg arbejder for, og hvad vi laver. Jeg kører her for en dansk maskinstation, som høster en hulens masse hektar i blandt andet Danmark, Letland. Danmark, Letland og Slovakiet selvfølgelig. Min opgave er så at høste majs. Vi skal over ca. 2400 hektar nu her, med det her 12 række bord, og så et 12 række bord mere, og så har vi et 8 række bord med hernede. Så det skal selvfølgelig køre en lille smule. Og derudover, så skal vi høste 500 hektar soja, som de to andre gutter, der er med, de hugger af her til at starte med, inden de rigtig begynder at køre majs selv. De har høstet 5 eller 600 hektar vådmajs. Altså majs ligesom næsten ligesom du vil høste dem i Danmark, og så får den krempet og lagt i stak. Det her majs, jeg kommer til at høste, det bliver kørt i f.eks. sådan nogle siloer der. Og jeg er stadig med to gutter, Claus Jakob og Martin, og dem kommer I til at møde senere. Super flink. Jeg håber, at I kommer til at lære dem bedre at kende. De er virkelig, virkelig fede, og de ved bare rigtig meget om de majtasker her. Og det smitter selvfølgelig af fra vores chef, Jakob, som ved rigtig, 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 rigtig meget om de her majtasker her. Så det er fedt. Jeg håber, jeg kommer til at lære en hel masse. Hvad er der ellers lige? Det er sådan, det er egentlig, lige nu der er det fantastisk godt vejr. Vi fik 30 mm her for 3 dage siden, og vi holder stadig stille. Ikke fordi majsen ikke er klar til at køre i, men egentlig fordi, at det er sådan meget leret jord. Det vil sige, at jeg kan sagtens køre der med bælterne, men sneglevogn, lastbiler og sådan noget kan ikke rigtig køre i markerne, før at det er tørret helt ind igen. Så det er sådan lidt problematisk, men vi må se, hvor længe vi ender med at være her. Jeg har ikke travlt med at komme hjem lige nu, jeg synes det er mega fedt. Jeg har også kun kørt 3 dage nu med hende her, og jeg har høstet 150 hektar indtil videre. Så det går stille og roligt, det er jo 50 hektar i gennemsnit. Så det er fint. Og så har vi sådan en varevogn her. Vi kører rundt i en Mercedes. Vi har 2 med hernede nu. Og de to andre gutter, de er over at gøre en majtasker klar til at høste soja. Så der er gang ind. Jeg glæder mig til at vise jer en hel masse, så jeg håber, I har lyst til at følge med. Så jeg lige skal starte med at kigge på den, jeg kører med. Det kan godt være, at jeg bliver sat på den 8-rækkes klar med klapbare bord senere. Fordi det her, det var faktisk den, Claus Jakob kørte med. Men nu høster han jo så soja. Men jeg ved ikke, om han vil have den tilbage, når de er færdige med at høste soja. Så får han bare det. Så må jeg tage 8-rækkes klapbord. Men det er en Lexion 770. Og jeg ved ikke, om den normalt vil hedde TT. Men der er i hvert fald bælter på. Så Terra Track. Og den har omkring 570 heste med en 6-cylindret Mercedes motor. Så har den så er det en rotormaskine, og så har den en tankkapacitet på 12.800 liter, mener jeg. Og så har vi det her 12 rækkes Capello-bord, tror jeg. Jeg tror, det er sådan, det udtales. Og den bedste dag, jeg har haft indtil videre, som også var en lang dag, det var fra klokken
klokken 7:30 til klokken 22, der høstede jeg 70 hektar med et gennemsnitsudbytte på, på lige under 10 tons per hektar. Så den kan godt klippe noget af, hvis det skal være. Jeg synes faktisk, det går rigtig jævnt. Kører rigtig fint. Jeg kan godt mærke, at den her, jeg kører med her, den har kørt, jeg tror, den har tærsket 2200 timer. Så den har kørt til, men den kører. Så. Men nu er jeg færdig her, så jeg vil køre over til drengene, som er i gang med at gøre en majtaske klar mere til soja. Nå, nu kommer jeg så lige på den majtaske, der hedder 6. Den kalder vi 6, der står 6 på den. Og vi er lige ved at flytte den 80 km. Og det går bare jævnt derudad. Det er sgu alligevel en lang tur end majtasker. Godt 3 timer. Så gik der tid med det, kan man sige, nu hvor vi alligevel ikke kan høste. Selvom det egentlig er fantastisk vejr. Jeg tror faktisk næsten, vi kunne høste heroppe, hvis det skulle være. Men det er så fordi, at så beholder vi det 12-række, eller de to 12-række skærbord og 77'eren. Eller de to 77'ere. Der hvor jeg var hen i morges, og så går lige 10 km væk fra der. Og der har vi henholdsvis 400 og 1000 hektar, der skal høstes. Og så samtidig med det, så kommer den her så til at køre på to lidt mindre gårde her. Det er altså nogle marker, der vil noget af dem der. Der kan vi alligevel ikke helt følge med i Danmark. Og det er lidt sjovt, for der hvor vi kører høsten med de to 12-række skærmår. Der er mange små marker, sådan meget ala Danmarks størrelse. Men det her, det er det, jeg arbejder med. Så er vi sgu på gården. De har også en masse grej. Noget gammel traktor og noget. Det er fedt. 85-20'er, 83-10'er, 83-100'er, 83-100'er, selvkørende. En Freud, jeg aldrig har set før. Hæft noget gammel grej. Fedt. Den der 83-10'er, den vil jeg gerne have med hjem. Godmorgen, venner. Jeg er på vej ud til marken. Min følgebil kører derovre. Han behøver selvfølgelig ikke at følge mig rundt, når vi er inde på grusvejene. Og det går lidt sløvt, 11,5 km i timen. Og det er simpelthen fordi, at der er kun én aksel på den der skærbordsvogn henne bagpå. Der skulle have været en boogie-aksel, for det havde været rigtig godt. Så det er ret tungt, det skærbord der, så kan man se hver gang, man ligesom kører over et hump, eller et hul, eller et eller andet, at det ligner, at dækket skal til at punktere. Og Martin har også prøvet at punktere et dæk, så vi kører stille og roligt. Hellere komme 5 minutter senere frem, end at skulle tage ud og lappe et dæk her midt i det hele. Det gider vi ikke. Vi skulle gerne ligge på de der mellem 50 og 60 hektar om dagen. Så det satser jeg da stærkt på, at vi når i dag. I går der kørte jeg i stykker. Min tømmesnegl begyndte at drille, og min skærbordsvogn drillede. Eller mit skærbord, der tabte jeg den ene slæbesko, som ligesom ligger. De her slæbesko, der sidder på den her, ligger afgrøde, eller hvad hedder det, stuben ned lige foran bælterne, altså kører bælterne her på majtaskerne, for at beskytte dem. Så måtte vi have sådan en ny en på. Men det begyndte at regne i går, så drengene er egentlig ikke i gang med at høste soja endnu, men det skulle de faktisk gerne være her allerede klokken 9-10 stykker i dag, og klokken er 7:15 her. Og det ville da være dejligt, hvis de kom ud og kører. Fordi at indtil videre her den sidste uges tid, så har det egentlig kun været mig, der har høstet majs. Og Claus Jakob, der har forsøgt at høste soja, men så begyndte at regne, og så begyndte at regne, og så er det begyndt at regne. Og Martin, han skal så til at hjælpe nu med at høste soja, så de kan blive færdige med det. Og det bliver så dejligt, når de er færdige med soja. Fordi lige snart de er færdige med soja, så skal kunden koncentrere sig om ligesom majs og majtaskerne. Vi er jo 3 mand hernede lige nu, hvor at vi har 5 majtasker gjort klar til 2 forskellige afgrøder. Så ja. Men det er bare gæv, det her. Så den der mark der, han, jeg ved ikke om I kan se den, der står Berlin, driftlederen hernede. Den er på 50 hektar, tror jeg. Der mangler vi halvdelen. Så er der en mark på 50 hektar her, som vi går i gang med lige bagefter. Så kører vi bare.
således. Så skal vi lige ind og... af med vejkørsel. Og den melder sig lige fejl. Super. Sådan der. Så skal vi lige have snitteren ned på snitning. Og så skal vi have åbent korntanken. Samtidig med, at man åbner korntanken, så kører den lige GPS'en op i den, ja, en halv meters højde eller sådan noget over førerhuset. Sådan der. Der er to lastbiler, der bare er klar til at køre fra. Kigger vi lige, at alt er i orden her. Snitter. Yes. Det giver et her. Prøv at så kører vi sgu. Så har jeg på en eller anden måde fået smidt min GPS-linje væk her, så vi må nok hellere lige få lavet den nye. Nyt mønster, ja. Så skulle man jo gerne ramme de her 6 rækker her altid. Sådan ser vi A. Så kører vi ned den anden ende og sætter B, og så har vi en GPS-linje, vi kører. Så det er fantastisk. Så kan vi se hernede, der fortæller den, hvor meget vi høster, hvor mange er stadigvæk nede i højre hjørne. Og lige nu der høster vi 83, 87 tons i timen, 88 tons i timen, og den skal helst ikke meget op over 100, før det begynder at blive lidt hårdt for mig, tærsker. Det er kornelevatoren. Når man høster mig, så er det kornelevatoren, der sætter begrænsningen for, hvor meget vi kan høste i timen. Fordi at der kommer næsten ikke noget materiale ind. Som I kan se lige nu, så plukker skærebordet ligesom majskolberne af. Det vil sige, at den trækker egentlig stængel og resten af planten hele vejen ned igennem og ned under skærebordet, så det ikke ryger ind igennem sludet. Så det egentlig kun er kolberne, der kommer ind igennem sludet. Så det vil sige, at der kommer ikke så meget materiale med. Og så returen, den er... returen, den er så stoppet, og så er den bare åben. Så hvis der kommer en lille smule returen, det er ikke ret meget, så ryger det bare ud på jorden. Men det kører bare. Nu er vi lige blevet 70% fuld, og vi er allerede... hvad fanden hedder det? Vi har høstet 0,43 hektar og er 70% fuld. Det vil sige, der ryger del med noget... majs igennem. Nu mister jeg lige fokus, fordi balletten der ham derovre i 85-30'eren. Han synes simpelthen, det er vældig sjovt, at jeg laver YouTube. Og så, oh, you YouTube star? No, I'm not, sir. But you can go see it if you want. But it's all in Danish. Så det er fedt. Vi går over til Claus Jakob og Martin og se, hvordan det går over dem. Så er Claus Jakob og mig i gang i sojabønner.
går egentlig stille og roligt. Vi er kommet i gang i en konventionel mark i dag, så den er dejlig ren i forhold til nogle økomarker, vi har kørt i. Der står lidt pigæbler rundt omkring, som er svære at klippe over. Der er diameter på 4-5 cm nogle gange, men det kører egentlig fint nok. Vi skyder en fart på 4 stykker og har en udbytte omkring 3 tons, så tror vi er fint tilfreds og vejret er med os i dag. Det gik helt galt, men... Jeg tror, vi lavede evalueringen af massenbakken, og der var rigtig mange, der skrev, at vi synes, det var noget lort. Ja. Men vi var alene hjemme med din dog. Kommer vores bedste ven langsomt op på siden af os her. Det går ikke altid lige stærkt, men sådan er det jo. Det er ramt på alle marker, som ikke bruges mere. Dejligt at køre rundt om. Sådan er det jo. Super.
Er du tilfreds med dagens arbejde? Lort og regn. Lort og regn. Jeg er lige på vej ud med madpakke til Martin. Han kører lige der. Den kører i nummer 1, også med 12-række skærmer. Og så kører der en John Deere 96'er dernede bagved. Også med et 12-række skærmer. Gør det. Gør det. Gør det. Dejligt. Hvad siger du? Det var en lækker kompensator. Ja. Hvad skal han bruge gaffet til? Ja, men det er en eller anden skærm, som har noget gaffet til forvejen. Men som måske er lidt hund på. Okay. Så det går være, at skal lige mere. Ja. Det er jeg jo så. Ja, men så der til at starte med, så bror står han lige ved siden af. Så har jeg lige en rigtig række. Du kunne bare se, så han gik i en eller anden række, og så kom der bare en majskolde op på siderunden. Fy, han kom bare op. Og så bakker han lige så over, at Mike er op. Så du godt skrive under på, at det der det holder tæt nu. Martin gør det. Okay, Martin gør det. Hvorfor er solgene beskidte? Hvis vi kører noget våd majs, så sætter det sig hele vejen op igennem. Eller en masse ukrudt. Men det har det heldigvis ikke smag af. Men våd majs sætter sig. Okay. Det er sådan, det er nok rimelig sej, sådan der. Op der. Jeg lægger i hvert fald det hele ned i beskrivelsen, og så håber jeg, vi ses næste gang.